Hej og velkommen. Jeg ved godt, det er mega længe siden jeg sidst har oplevet en video. Det er simpelthen fordi, at Bandicam det er noget skrald. Og så skal jeg finde noget andet, der er godt. Så nu prøver jeg OPS, og jeg sidder sammen med min fætter, altså XX Pro Gamer. Endelig husker jeg det rigtige navn, og nu vil jeg sige hej. Hej. Okay, så skal vi spille noget Hearthstone. I ved godt, jeg elsker Hearthstone, så det skal nok blive sjovt. Jeg gider ikke spille Ranked i dag, fordi det er jeg sgu ukoncentreret til. Peter Alle bliver god igen. Bruger man Hunter. Så skal vi bruge noget Casual. Som I kan se, er rang 12. Det har jeg sgu nået. Det højeste jeg op på, det er rang 11. Brænding af pånen, kom nu for helvede, find nu den af pånen. Jeg er rundt omkring, når den stopper, så står der altid sådan noget som, hvad det hedder. For eksempel, der var på det noget som Murky eller sådan noget Mage. Nu gider det ikke virke. Ikke den her, men nå, er det rigtigt. Kom nu! For helvede, mand. Det var vildt, nå. Jeg plejer ikke at spille med Hunter, men det skulle vi lige lyst til, så det gør vi. Jeg kan godt lide min Anniversary, men jeg tror ikke, den er så god i det der tilfælde, så vi gør lige sådan der. Den er meget bedre end din. Din grafik er meget bedre end min Hearthstone. Ja? Ja. Når jeg kigger på din, så går for det første, din går meget sådan hurtigt, men når den er stadig fra Bandicam. Ja, Bandicam, når man siger det på den måde, det er nogen, der lever af at ødelægge så computer. Når du optager med det, så lagger din computer. Det er det første. Det lagger din computer. Det er det første. For det andet, de fleste nye Windows 10 og sådan noget, der er det ikke sikkert. For det tredje, det kan godt være grafikken god, men har du nogensinde tænkt over at købe Bandicam? Hvordan tror du det vil gøre det bedre, eller tror du bare det vil lægge din computer lige så meget? Ja. Og det fylder mega meget på din computer. Den anbefaler program at bruge er Fraps, der er en gratis version, så er der en købeversion. En gratis version kan du ikke optage lige så lang tid, som du kan købe version. Smider lige den her ned, så får vi lidt mænd ud på banen. Jeg ved godt, at det er sådan at bruge Night Doctor på det der, men jeg skal hellere være lidt sikker på at have nogle flere mænd ude. Jeg ved godt, min mus går sådan der. Prøv at se. Hvis det går sådan her, så går den stadig. What? Nå, vi skal... What to do. Sådan. Jeg skal gå bare lidt face nu. Kan lide den der. Ja, det var så misplay, men ja, whatever. Hvor skal jeg overtage det nu? Det er ikke så godt. Men så smid den der nu. Sådan der. Nå, den død. Ikke noget. Sådan her. Whatever. Det gode ved den her kombination, det er, at han skal jo dræbe den der først.
som de fleste godt kan. Jamen altså, han er da bare flabet lige nu. Alt hvad jeg prøver lige at sige, som der var godt, det jeg gjorde, det har jeg altså lige beviset, det var så godt. Fedt. En mission. Alright. Sådan. Så ser den også lige lidt i... Så ser den også lidt i... hvad skal man kalde det? I settings, i stats, kan man sige. Hvad er han nu? Det er han dræbte 2, men han dræbte en højere en missia. Det synes jeg ikke så det godt for. Whoops. Og så har man lige 30 liv, han har kun 10. Så det skal nok blive sjovt det her. Lad os se hvad han kan. Han har 2 kort, så han kan stadigvæk nå at vende det hele. Men jeg har en god følelse lige om det her. Han rammer op og lige små den der noget der. Prøv lige at prøve at se, om jeg kan finde sådan. Boy. Så, men der var ikke noget, du kunne gøre. Du var for ringe. Så det var bare lige en sjov lille, det var bare lige sådan en lille hurtig game der. Så snart vi tager noget enkelt. Det er først næste episode. Det er ikke sikkert, du. Vi laver lige en video, der er lidt længere, synes jeg, fordi Mathias, Hvad har du brug for? det er mere fint. Nå, vi spiller. Jeg er ikke klar over, hvorfor min mus er på sådan der. Kan man også noget her? Det gør den. Nå, jamen det må jeg finde ud af, og så kan vi rette til næste video. Det må jeg meget undskylde. Jeg håber ikke, at det er noget, der er et problem. Kom nu, for helvede. What? Nå, okay. Wow, for your opponent. Lad os nu se. Så det er kraftigt på håndtør mod håndtør. Det var sådan en Timberwolf, men han er lidt risikabel her i starten. Jeg tror, jeg er mest tryg, jeg har den der med, og så en anden også. Worst finder den fin. Det var en fin start her. Så er man sådan lidt stort og lidt småt. Ja. Det var så på Space Trap næste tur. Så bruger han hans hero power. Og så får jeg den der Bear Trap. Ej, hvis det ikke hvad den gjorde. Det håber jeg selvfølgelig, den han gjorde. Men så ville det være sådan lidt, han håndter, så ved han ikke engang, hvad bøfsen er. Så kan jeg godt se, hvor den her gamle den hen er, må jeg sige. Hvad koster den her? Den er sådan 1, okay. What? Okay.
se. Mange tak, men jeg får ikke bruge den endnu. Men stadigvæk. Ellers... Nå, skal være en minion. Okay. Så dræber han den, og så kan man til skade den der. Og så får jeg 3 træer ned, så den kan ikke dræbe den. Og så hvis man prøver, så dør den. Så... Okay. Er du dum eller sådan noget? Man kan så... Nå, boom. Sådan. Jeg gider ikke have mere tavnhed end højst nødvendigt. Jeg vil gerne lige gemme det med en kort. Fordi hvis man siger, at han får dræbt en af de her to, eller måske begge to, så vil jeg godt have sådan 0-2 eller noget. Og så må en ram warm på sådan noget. Så de sprunget noget godt. Vi har lagt en video. Okay. Han er bare live igen. Har du ikke live? Han er ikke engang live med. Nå. Han spiller FIFA. Han spiller rigtig noget andet. Nå, det man gør med den her kamp her. Den var ikke så god, fordi jeg håber, at den her ikke til noget andet, end den blev til. Han har 4 kort. 3, 5, det er lidt træt af det her. Han kan jo dræbe en af dem, men så har jeg kun så god position. Lad os se. Nu gør jeg noget lidt mærkeligt. Sådan der. Bum. Så lad os håbe på, at han ikke har den fuldstændig åndssvagt. Jeg vil gerne have min ball of spite og sådan noget. Jeg tror, han snipe late, og så skal han lige 3 til mig. Det var da ikke helt fint. Jeg tror lige, det er sådan der. En misja. Så går jeg face. Jeg er lidt glad for at have den der, fordi at hvis ikke kan engelsk, eller hvis vi bare ikke har læst på den, hver gang at en minion, den får skade, så dræber den her minion simpelthen monsteret. Fuck. Nå. Så dræber den her simpelthen monsteret, så hvis nu sagde, at der tog noget, der var meget lille, mod sådan en der for eksempel, som jeg også kommer til at gå lige om 2 sekunder, så kommer det til at dø af det. Så nu gør vi sådan her. Så gør vi sådan der. Plump. Så dør den. Og, ja, det er jo klart med. Og så går sådan der. Så jeg har ikke rigtig forstået, hvorfor man gør det med noget, som man allerede ved kommer til at dø. Det er sådan lidt... Jamen altså, vi skal lige vise, at den dør. Ja, man kan jo godt læse. Nå, men det er ikke det, vi skal snakke om. Der står, whenever another minion takes damage. Det er ikke den. Det er jo ikke en sacrifice monster. Så skal vi spille mod en warrior. Nej, ikke en warrior. En warlord. Hvad der? Fuck it. Face. Fordi den er kommet til at dø ligegyldigt hvad. Jeg kan ikke redde den på nogen måde. Den var god til den skulle, men så heller ikke mere.
det var noget, det jeg lige har skrevet til ham, men det er bare fordi, prøv at se, når jeg går ind på hans kanal, ikke? Hver gang der kommer noget op, så er det enten en video, eller subscribe til min. Okay. Det er rigtig irriterende, fordi det ødelægger lidt kanalen. Men lad os så se, hvad vi kan gøre. Han har lagt den der 5-4 ned. Jeg har heldigvis den her, der er immun, når den tager skade. Så, altså når den skader. Så hvis vi gør sådan der, og så vi gør sådan der. Det er det vi gør der. Og skal jeg lige se, hvad han kan gøre. Det kan tage en explosive truck, han har, så det er faktisk lidt noget lort, det her. Det er den situation, jeg skal så lige. Men hvad skulle jeg ellers gøre? Og så har han sådan en 2, og så har han en multishot, så jeg kan nærmest gætte på, at det ikke er lige med det. Destroy a murder. Hungry crab. That's hungry crab. Hvordan ser det i videoen? Videoen er der gået 16 minutter. Nej, det var så også noget af det, som jeg regnede med, det godt kunne være, og så videre det største problem. Har du tilføjet dit telefonnummer på YouTube? Nej. Så skal du gøre det for at uploade det. Fordi at hvis ikke du har gjort det, så er det noget, så kan du kun uploade videoer, der bare 5 minutter. Så vil jeg gøre det. Men jeg har da uploadet mange videoer, der var 10 minutter. Ja, men de skal være 15. Ja, det vil jeg så gå ret til. Ja, well. Det er Alright. Han havde ikke nogen chance den gang. Fuck Amanda. Amanda Christie. Hahaha. Måske var det for denne Hunter video. Mega ulækkert. Så lad os sige, at vi ses i næste afsnit af mit adventure ved Hearthstone. Så vi ses.